det blå hjørne heroppe, mine damer og herrer. Værsgo. Og lad os så se, hvad de kan bringe ind. Her er der i hvert fald fuld fokus. Ikke meget showmans attitude her. Leonidas fokuseret på det, han skal ind og gøre i en alder af 36 år, altså den 11. tur tværs over gulvet op ad trappen og ind i buret. Det er en Golgata-vandring. Det er en lang, lang tur at komme derind. Det er det bestemt, og hvad kan man sige, han har gjort det 10 gange før, så det er jo ikke en uvandt rejse, og han har også været her i Danmark før i samme hal. Han var i godt humør i går under indvejningen, jokede lidt under face-off med Jonas Troost, og jamen, han er en fighter. Han er her for selvfølgelig at tage sejren, men også for at vise, at han er altså en kæmper, man godt kan holde øje med og gøre sig fortjent til at måske komme tilbage til Danmark endnu en gang. Det kunne være et rematch mod Frederik Strauss. Det kunne være en anden kamp i samme vægtklasse. Vi har også en Oscar Lang, der kunne være en mulig modstander i 65. Så lad os se, hvordan den her kommer til at stå. Ja, mine damer og herrer. Den tredje kamp i aften, eller undskyld, fjerde kamp i aften, er en kamp i featherweight op til 66 kilo. Og vi skal selvfølgelig også have det røde ringhjørne her. Værsgo, mine damer og herrer. Og her har vi så fra det røde ringhjørne, altså modstanderen til fighteren fra Cypern, og det er jo Jonas Troost, 28 år, kommer ind med en rekordliste, der hedder 1-3, altså 1 sejr og 3 nederlag. Og så vejer han de her 65,8 kilo. Og han ved, han skal op mod en solid fighter. Skal vi ikke udtrykke det sådan? Jo, det synes jeg godt, vi kan. Og han er jo efter nederlaget mod Frederik Strauss, så har Konstantinos jo også taget nogle sejre. Så jo, en solid fighter med rigtig meget erfaring. Og det kan for ham kan det gå væk veje. Det har han jo vist i nogle tidligere kampe. For Jonas Troost, der er kun én vej, og det er en sejr. Han skal vinde i aften for at komme videre i hans professionelle karriere. Ja, ellers er det i hvert fald noget af en omvej for Jonas Troost. Så det er to fighter, og det er også klart, at fighteren fra Cypern, det vil også være en fin merit på hans rekordliste, og når han skal ud og have en payday et eller andet sted ude i Europa næste gang, at han kommer med en sejr fra Danmark. Så der er virkelig noget at slås for de to herrer her. Det er der bestemt. Her kommer han. Ja, mine damer og herrer, nu er vi ved næste sidste kamp, som er også aftens co-main event i featherweight op til 66 kilo. Og i det blå ringhjørne, mine damer og herrer, fra Cypern, har vi besøg af Konstantinos Leonidou! Og i det røde ringhjørne, mine damer og herrer, fra Rumblesport, giv lige en kæmpe stor hånd til Jonas Troost! Stort bifald til Troost. Kampen leder Martin Rud. Værsgo. Og så har Martin Rud fået takstokken til den her kamp. Man kan godt se, det er en rutineret mand fra Cypern, der står derinde. Han har været der før, det kan man se på hele hans tilgang til det. Han er meget, meget cool. Men det er ikke altid, det rækker. Lad os se. Det er med det samme ind og clinch op. Konstantinos står her for dobbelt underhook. Og får presset Jonas Troost op af buret. Så får Jonas Troost vendt ham. Så bliver kaldt for god hovedposition for Jonas Troost hjørne. Han skal ind og bruge sin pande lidt mere for at gøre Konstantinos længere og få ham op af buret. Ja, han er langt nok i forvejen, den gode købrot. Det er han. Får han altså connectet hænderne på ryggen her, Jonas Troost er forlukket. Godt knæ til kroppen. Der kom panden ind under hagen lidt, men altså ude på siden igen nu. Men altså godt pres af Jonas Troost, der ligger godt trykket op på buret her på Konstantinos. Trækker ham ud her, får nedtagningen. Ender godt på toppen i
lukket guard på Konstantinos Leonido. Så han passer på triangle choken her. Den er altså postet op, Jonas Trost, og ser, om han kan få sat nogle slag på på toppen, uden at blive fanget i en armbar eller i en triangle choke her fra bunden af. Han får god vinkel på her, nu skal Jonas Trost prøve at se, om han kan komme ind og få rettet vinklen til, så han ikke bliver fanget her af Konstantinos. Kommer forsøget her fra Konstantinos Leonido, der altså fanger armbaren. Og Jonas Trost, der bliver ved med at arbejde ud. Får en arm ud der, passerer til halfguard. Skal den lidt tungt her på toppen. En flot arbejde, den danske kæmper, der altså kommer ud af et lille submission-forsøg for Konstantinos Leonido på bunden. Lille kort albu her fra toppen i toppositionen for Jonas Trost. Så er vi altså halvvejs i første omgang. Jonas Trost arbejder på at holde et godt tryk for toppen, men altså hele tiden skal være opmærksom på Konstantinos ben, der arbejder sig op ad kroppen og på den måde ligger op til enten at gå efter armbaren eller gå efter triangle choken. Ja, der rutineret derinde, Leonido, så kan man godt se, at han bliver selvfølgelig ramt, men det er jo ikke voldsomt meget. Ja, han passer på reverse armbar her, den kommer han roligt ud af. Men altså godt tryk af Jonas Trost på toppen, der lige nu ligger og arbejder og scorer lidt point. God albu. Kommer igen der. Den cutter ham også. Kan vi se, at Leonido bløder lidt fra toppen her, eller fra bunden. Og en lille exchange på bordet mellem de to kæmpere. Tror ikke, der var nogen tvivl om for Leonido. Han godt vidste, at han blev cuttet der. Ja, det kommer til at bløde rigtig meget, den der. Det bliver... Men det er altså en del af det, og det er jo, det er jo en del af gamet, at nu er der en risiko for, at han bliver svær at holde fast i, fordi han jo selvfølgelig bliver glattere, fordi blodet jo har samme konsistens eller samme effekt, som vand har. Og det gør jo altså, at det bliver svær at holde fast, og man kommer til at glide lidt mere rundt derinde. Spørgsmålet er, om Leonido slipper for, at det løber ned i øjnene på ham. Ja, det kan han jo ikke undgå. Det bliver tværet rundt jo, men altså det... Og så er det jo aldrig rart at ligge dernede med sådan et cut uden at vide, hvor slemt er det. Nej, det er der ingen tvivl om, men altså man bliver nødt til at holde fokus. Der får Jonas altså sat nogle gode slag, men Leonido går efter en fodlås. Han har fat i benet her. Jonas Tro forsvarer fint. Man skal altså blive ved med at prøve at se, om han kan arbejde sig ud og komme op på toppen her. Der får han ryggen på Konstantinos Leonido. For lukket triangle, eller body triangle med benene. 33 sekunder tilbage. Ja, der er ikke noget, der sidder nogen steder endnu. Forsøg på face triangle eller rear neck choke. Den er, der er den ikke dyb, men den sidder stramt omkring hovedet. Og det kan altså være den her face crank, den i sig selv er nok til at komme under nakken der. Der kom den der. Og den er altså ikke ude, og han får altså lov til at fortsætte, fordi han ikke klapper, inden at gong-gong lyder, og så er vi altså i anden omgang. Og det er et voldsomt kort, han har fået der. Spørgsmålet var han ved at tabe sig ud og klappe sig ud? Jeg kunne ikke rigtig se, men han gør kun én gang, og det kan være et slag, eller det kan være at klappe sig ud. Det er svært at vurdere. Vi har i hvert fald... Hvad kan man sige? Nu er vi i anden omgang. Den var tæt, men vi får lov til at se mere. Ja, vi har også selvfølgelig lige lægen ind og kigge på, hvor slemt det ser ud med det cut der. Og han var faktisk ikke blevet ramt ret meget, men den der, det kunne man se med det samme, at den skærer jo altså bare lige ned. Ja, altså det virker til, at lægerne har i hvert fald lige kigget på kottet over året, og den får han altså lov til at fortsætte med nu her. Og det lignede et slag, og ikke et forsøg på en tap-out. Ja, det er... Og den sidder jo altså...
Ja, den sidder jo dumt. Ja, og han har også et lille cut under øjet, kan jeg se her. Så altså to små cuts på Konstantinos Leonido, der altså her går ud til anden omgang mod danske Jonas Troost. Og så skal vi altså se nu, om han kommer med endnu mere power nu for at prøve at afslutte det fight og selv at blive stoppet, eller Jonas Troost kan få sat nedtagning op igen og tage den tilbage på gulvet. Godt skud her, Jonas Troost. Der har altså fået taget Konstantinos ned, men samtidig har han også et godt forsøg på at gribe armen. Han så dog slipper, og så har vi altså igen Jonas Troost på toppen af kyprianske Konstantinos Leonido, som her ligger presset godt op på burvægen i Jonas Troosts eget rengørende, som man må sige er en fordel for den danske kæmper. Og lidt der og kunne høre sin coaches stille og roligt forklare ham, hvilke ting han skal sætte op, og hvordan han skal gøre det. Kommer han under nakken igen? Ja, hvor stramt sidder den der. Med en stor handcuff her. Den sidder ikke stramt endnu overhovedet. Ej. Men altså en position, hvor han har fanget begge arme og kan sætte nogle gode slag ind. Og tvinge den kubianske kæmper til at enten at give ryggen eller kravle tilbage på bunden. Og her igen, der er altså god ground and pound her af Jonas Troost. Ja, det er jo klart, han slår direkte på skaden, og det er der jo ikke noget at sige til, fordi det er sådan, det her game er. Så lang tid han er derinde og har den skade, så er den en del af fighten. Det er den lige præcis. Får han altså strukket ham ud her, får begge hooks ind og får strukket den kubanske kæmper ud. Og det er blodig affære, kan man roligt sige. Det er det. Det er svært at stoppe det midtvejs, så det er jo en del af det. Men altså en Jonas Troost, der sidder tungt på toppen her, som bliver ved med at sætte slagen ind og gå efter submissionen. Han kommer med et forsøg mere her, hvor han altså kommer godt under hagen. Så er spørgsmålet, om han kan få sin venstre hånd ud, så han kan få lukket den. Kommer godt under der. Kan han lukke den? Kan han strække den langt ud til, han kan få submittet Konstantinos her med 2,5 minutter tilbage af anden omgang? Men altså bliver ved med at forsvare godt på positionen her, den kubianske kæmper. 2,30. Og de sejler rundt deroppe i slagteriet. Så er vi tæt på, måske er han for at komme ud. Der kommer han under hovedet igen. Men altså hele tiden et godt forsvar her af Konstantinos Leonido, der bliver ved med at prøve at arbejde på at komme ud. Og ja, som vi tydeligt kan se på canvasen, så er det jo altså en slippery affære, der lige nu gør, at de ruller rundt, og Konstantinos kommer på toppen i en triangle, som Jonas Troost prøver at se, om han kan lukke ned. Ja, må det ikke, vi snart får stævnlægen ind og kigger på, lige ser, hvordan den har udviklet sig, den skade der. Der er altså 1,40 tilbage af anden omgang her. Og altså en lukket triangle choke, der ikke sidder helt med vinkel på endnu, men altså et godt pres her for danske Jonas Troost, der bliver ved med at prøve at se, om han kan arbejde på at submitte sin modstander. Der får han adjust en lille smule der. Så er spørgsmålet, om han kan få vinkel nok på, der kan få modstanderen til at tage ud. Nu går han på armbaren også. Der mangler 1,10. Det er godt nok noget rod. Det er det, men altså en kubiansk fighter, der bliver ved med at kæmpe, og nu ender i toppen i åben guard med godt og vel. Ja, 50 sekunder tilbage her af anden omgang. Og det er jo det, som jeg sagde tidligere, at når sådan en cut her, det sker, så er der altså ufattelig meget blod, og det gør jo altså, at kæmperne glider lidt mere rundt. Og så bliver det altså svært at holde fast på modstanderen, men altså kubianeren bliver ved med at gå efter og få sat slagene op og sætte sig op og slå. Og så er vi altså en kamp, der for alvor har vendt en lille smule nu, hvor vi har Konstantinos Leonido på toppen. Ja, små 30 sekunder tilbage. Og man kan bare konstatere, at det er en mand fra Kypern, der er kommet for at tjene sine penge. Fordi der var næppe nogen, der kunne have bebrejdet ham at tabe. Det var der på ingen måde. Det tror jeg, der var flere, der troede eller forventede, at han ville tabe ud her i
i første omgang, da han har ryggen der, men altså nu er vi i slutningen af anden omgang, og endnu ikke en submission-sejr til nogle af kæmperne. Og der skal lige i gang i vaskekluden her i mellem anden og tredje omgang, og så selvfølgelig skal vi også have lægen ind og kigge på ham. Martin Rude er også lige over at kigge. Ikke at han blander sig i lægens arbejde, slet ikke, men lige for at høre, hvad der sker. Ja. Men det er altså helt klart, som vi ser her, en god tjeneste stående, hvor Jonas Troels connecter. Og så ser vi altså en masse af det her arbejde på gulvet, hvor Jonas selvfølgelig gør sit arbejde for at fortsætte med at score pointene med slag. Og det må man sige, at han gør. Men i takt med kampen udvikler sig, så gør det her blod jo også, at Konstantinos bliver svær at holde fast i. Og i sidste ende, så glider han altså faktisk ud af positionen og ender på toppen. Men altså en Konstantinos Leonidou, som virker klar til at gerne vil fortsætte. Jeg tror, at lægen og dommeren lige snakker om, at der skal altså ikke meget mere til, før at de måske stopper kampen, hvis den her skade bliver værre. Det var helt klart den instruks, som Martin Ruders kamplederen han fik derinde af lægen, at han får ikke lov til at... Han har meget kort snor nu, fighteren fra Køberen. Og så er vi ellers færdige med, at vi lige skulle have ham, der tør canvasen af. Så er vi klar til tredje omgang her, og god respekt mellem de to kæmper, der lige giver hinanden kram her. Inden vi går ind til tredje omgang og får publikum i hallen til at steppe op. Og det er altså en fighter, der også er kommet for underhold, og på ingen måde bare giver sejren væk. Ja, han dækker jo godt. Prøver at dække for skaden, selvfølgelig. Godt venstre hook og højre kryds her, Jonas Troost. Der igen klincher op og får presset den kubanske kæmper op af buret. Lille footstorm her, Jonas Troost. Så får han altså connectet her, får nedtagningen. Men altså fortsat god kontrol af Jonas Troels, når han får taget kampen ned på canvasen. Igen her med god kontrol i half-guard-positionen, hvor han stille og roligt kravler op af Konstantinos Leonidou og får sat slag og måske også nogle albuer op lige om lidt. Skal han passe på benlåsen her, Jonas Troost? Ja. Der er altså går efter en heel-hook her. Jonas Troost, der forsvarer og selv også prøver at se, om han kan fange benet, men lige nu ligger de altså i sådan en halvlåst 50-50-position, hvor ikke rigtig nogen af dem tager tiden til at få toppositionen. Men altså i takt med udviklingen her i kampen, så har vi altså også to kæmper, der har brugt ufattig mange kræfter. Og det gør altså også, at tempoet måske bliver taget en lille smule ud af kampen. Men nu ser vi altså igen Jonas Troost, der kommer på toppen. Og en Konstantinos Leonidou, der bliver ved med at prøve at spinde på benene for at prøve at se, om han kan sætte en eller anden form for fodlås op derfra. Men de har jo på en eller anden mirakuløs måde fået, om ikke stoppet blødningen, så har i hvert fald fået den minimeret. ...2.30 tilbage. Ja, der er stadigvæk blod. Ja, det stopper ikke bare lige sådan ud af det blå. Det gør den altså ikke. Men altså ikke nær så meget, som vi så i anden omgang. Men nu har vi altså en Jonas Troost, der prøver at tage ryggen og få spinnet rundt. Og der får han altså en finger forover på foden her. Så er spørgsmålet, om han har klædt pres nok på at skifte over til... En form for heel-hook. Med 2 minutter tilbage her er tredje og sidste omgang.
Ja, han formår jo at komme ud af de voldsomste ting, med, selvom han er kottet og det hele. Og det er jo det her med, at de her positioner, som jo også i takt med kampen skød frem, om det har været blod eller sved, så bliver det sværere og sværere at holde fast på modstanderen. Fordi at man jo lidt glider af, når man får positionerne i, og med at man har bare overkrop. Og det ser vi altså også her, hvor vi har Konstantinos Leonido på toppen i en half-position på Jonas Trost. Og intet afgjort nu, før det sidste slutfløjt sker om 1 minut og 20. Ja, der kommer han alligevel ind og rammer. Ja, han får kørt lidt med slagene. De sidder igen i den her 50-50-position med et ben værre, og ikke rigtig ved angreb, og ikke rigtig ved tage toppen. Og det gør altså lidt, at det kommer til at ligne lidt, at de bare ligger og venter på hinanden om at komme op og stå. Men der kommer altså Jonas Tos altså op, får fanget hovedet. Og så har jeg spørgsmålet, om han sætte den her guillotine op. Ja, den sidder dybt. Kommer der. Er den dyb nok til, han kan? Det er den altså ikke. Konstantinos Leonido glider altså stille og roligt ud af den. Ja, det er med 30 sekunder tilbage her af sidste omgang. Og så har vi altså lige pludselig Leonido på toppen her i den her co-main event, som er altså lidt er gået frem og tilbage i sidste omgang her. Sidste 20 sekunder. Godt knæ her, Konstantinos. Ti sekunder tilbage. Så mangler vi lige det sidste, og så tror jeg, at vi får afsluttet den her kamp. Og den kom der. En underholdende tre-runders kamp mellem kyprianske Konstantinos Leonido og danske Jonas Trost. Og uden at sige for meget, så må ikke vi får den første pointsejr til Jonas Trost i yderligere tid. Det tror jeg, og det er jo ikke bare sejren, men også den læring, der er i denne her... I den her fight, der var meget at lære for Trost der. Og så har vi altså det, som MMA også kan. Når man er delt i bur i 17 minutter, eller hvor meget det nu ellers var, så er der altså et kæmpe respekt mellem de to kæmpere. Og en fornøjelse at se den måde, de sætter sig op på buret og giver hinanden hånden og giver underholdning til alle dem, der er kommet for at se den her kamp. Og det var... I det kyberioniske hjørne her, der var der ikke... De synes måske ikke, det var helt så sjovt, som vi synes i hvert fald. Træneren, han kom med nogle attityder, der ligesom sagde, hvorfor nu det pjat? Men på sin egen måde er det jo meget smukt og brutalt. Og også en god reklame for sig selv, for kyberionen, i forhold til at gerne vil have op og have flere kampe, måske en revanchekamp mod Strauss. Hvem ved, det kunne også være interessant. Men vi skal jo have det gjort officielt, hvem der vinder denne her fight. Fint billede. Det må man sige. Så kan det ikke være længe, før vi får det officielle resultat. Og så skal vi ellers i gang med aftens main event, altså hovedbegivenhed, hovedkampen. Den store attraktion. Martin Rud kalder fighteren for Kyberen hen. Yeah, mine damer og herrer. Aftens co-main event blev en blodig affære. Sikke en fight. Og det giver en kæmpe stor hånd. Sådan. Den gik alle tre runder, og derfor skal den selvfølgelig afgøres på dommerstemmer. Og her stemmedommerne 30-26, 30-26, 30-27 til fordel for det røde hjørne. Og mine damer og herrer fra Danmark, din kæmpe stor hånd til Rumble Sport, Jonas Trost! Jonas Trost, jeg skulle lige tænde på mikrofonen også.
Du har altid lovet mig, når vi har snakket sammen i pre-fight-interviewen, at du vil din krig, du vil de kaos, du vil de vold, der kommer hen i bordet, og det må man sige i aften. Hvordan står det, føles det at stå her i Magaluburet med en sejr? Jeg vil sige, vi har to rigtig hårde folkefærd i fortiden. Vi har vikinger, vi har spartaner. Hvis de to nogensinde mødtes, ville det se sådan her ud. 100! Der er ingen tvivl om, at det var en underholdende kamp for alle her i halen i aften. Det var en god affære. Du rammer ham med nogle slag, der cutter ham i første omgang. Du er tæt på at fange submission. Tror du sejren kom, da du lå der i slutningen af første omgang? Ja, men du ved, tid er tid. Og havde det været på gaden, så havde det været en anden historie. Jonas Troels med sejren her i aften efter tre omgange. En blodig affære. Stort tillykke. Skal jeg lige sige tak til trænere, coaches, holdkammerater, alle der har været med. And special thank you, Kenny DeSalt, making me stronger, making me faster, making me better every fucking day. Jonas Troels, mine damer og herrer. Ja, et lille statement fra Jonas Troels der. Vi er tilbage med hovedattraktionen, main event, hovedkampen, efter en gang reklamer.